Vi vil gerne vise, hvordan man kan lave forskellige juleting i Fimolær. Jeg vil starte med at vise jer, hvordan man kan lave et til- og frakort. Det er utrolig nemt at skrive på, det her Fimolær, så det er helt oplagt til små personlige til- og frakort. Og det her det er med blomstermotiv og en lille brun perle. Jeg starter med at tage det her Fimolær. Det er en lille smule hårdt, men ret nemt at arbejde med. Men så kan man lige tage et lille stykke af. Det her det er en meget, meget nemme måde at gøre det på. Forme det. Det må godt have sådan lidt tilfældige kanter, så det ikke bliver sådan så pænt. Lige til det her. Og så tager man bare stemplet og trykker alt, hvad man kan. Og så har man et helt fint mønster, så kan man lige tage det forsigtigt af. Så tager man en pind eller en blyant, og så vælger man bare det sted, man gerne vil have hul i. Her tænker jeg for eksempel, det er meget fint herop. Og så trykker man lige igennem fra den ene side, og så for at få et pænt hul, kan man trykke det fra den anden side. Så har man et fint hul i. Og så skal det i ovnen ved 110 grader. 110 grader. I en halv times tid. I en halv times tid, ja. Så bliver de helt hårde, som den her. Og så kan man simpelthen sætte en snor i og en perle på. Og nemt skrive på, så har man et fint og personligt til- og frakort for næsten ingen penge og meget, meget nemt og hurtigt lavet. Jeg tager det her metalliske Fimo, og man skal tage et ret stort stykke, fordi vi skal bruge de her kageforme til at stanse den her fine stjerne ud med. Og det er lidt hårdt, så man skal sådan lige blødgøre det lidt. Og så plejer jeg at bruge en kagerulle til at rulle det ud med. Jeg tager stjerneformen og skal finde lidt den skarpe side. Smækker den på. Og så kører jeg faktisk kageformen henover, fordi den skal sådan lige ned og have ordentligt fat, så man får nogle pæne kanter. Så tager jeg den af. Og derhjemme der kan du så bruge en spækkel, som man kalder dem, til lige at få den op, fordi den kan godt blive lidt, gå lidt i stykker ved at tage den af. Men så ser den sådan her ud, og så har jeg de her stempler, som man kan købe ind i Cinnober, som jeg egentlig presser ned over. Og der skal vi også lige bruge nogle kræfter, for at man overhovedet kan se mønstret. Ja, som Stine siger, fra begge sider. Det får et fint hul. Så har du simpelthen en fin stjerne. Jamen, så siger vi bare rigtig glædelig jul. Og rigtig meget held og lykke med at gøre det selv.